holde sådan, åh, velkommen til den her video. Grunden til, at jeg er lidt så lille, det er fordi, den står på vindueskarmen, min iPad, som jeg filmer på. Så er der ikke noget, jeg kan stå med. Så bliver der lidt højere. Hjælp mig lige med at finde den, jeg kan stå på. Der er bare slet ikke noget, jeg kan stå på. Jeg tror, jeg har en idé. Okay. Der. Jeg har lavet en video med de her kort, som jeg skal vise i dag. Jamen, den kunne bare ikke lægges op, så det er derfor, at jeg ikke kan se den. Vi skal vise nogle fodboldkort her. Så skal vi vise nogle Pokémon-kort her. Og så skal vi vise nogle Else-kort her. Så nemt er det, vi skal vise i dag. Der kan bare komme i gang. Ja. Vi vil starte med fodboldkortene, fordi der er flest af dem. Jeg ved ikke, hvorfor vi overhovedet starter med dem. Fuck, man sidder dårligt, og hvor jeg sidder nu. Så kan man ikke rigtig fejle et eller andet. Fuck. Så kan vi til at blande dem her sammen. Godt. Vi har også deres chokoladekort. Okay, vi starter med fodboldkortene. Er det dem her? Det er den her. Ja, det er den danske, tror jeg. Hvis vi lige lægger kortene, så kan man faktisk se bagpå. Kan vi se bag her? At han har skåret 80 mål. Han har, jeg tror det er sådan til billedet, 89 mål. 89 mål, 89 spillere, tror jeg vist. Altså, jeg ved ikke lidt mere, jeg kan heller ikke tage med dem. Så ja, så har vi der kort. Ja, han har scoret 81 mål. Så har vi det her, en målmand. Han har scoret 80 mål. Så har vi det her. Han har scoret 88 mål. Så har vi ham her. Og han har scoret 76 mål. Så har vi den her dansker. Han har scoret 81 mål. Der har vi ham. Han har scoret 77 mål. Så har vi ham her. Han har scoret 81 mål. Så har vi ham her. Nå, det her klassebillede, der står ikke noget bag på. Det er sådan et billede her for fodbilledet. Ja. Så har vi det her. Han har været højt her. og det er bare sådan et her. Ligesom til mig. Så har vi det her, han har skrevet 85 mål. Så har vi det sidste fodboldkort, som er det her. En målmand, og han har scoret
spørgsmål. Så videre til Pokémon-kortene. Har vi det her falske kort? Ikke hvor mange liv han har, det forstår jeg ikke. Jeg ved heller ikke lige, hvor mange han skader. Så har vi bare sådan et her. Så har vi... Det her, som jeg heller ikke forstår nogen. Så har vi... Det her, han skader 30. Han skader 30, og han har 90 liv. Det her... Så har vi... han har 70 liv, og han skader 10. Så har vi... Det her, han har 60 liv, og han skader 20. Så videre til Else-kortene. Har vi det her? Det der grønne stykke er cute. Første gang, jeg så det. Så det her. Så det her. Det her. Så har vi det her. Og så har vi det her. Ja, så har vi lige det her chokoladekort. Ja. Tak fordi I så med.